skifte herover mod Tampedou. Afslutter fra distancen, den er lumsk. Bolden spillet forbi Bartoslic. Omstillingsmulighed for udholdet. Og lige ved den ende hos Camilli, hvor der en ordentlig skæver. Den er lumsk, den der for Frikær på stolpen. God aflægning fra Thysseni til Max Ejdom. Og der lægger vi. Ja, hvorfor ikke? Så hakker han på kassen igen. Og den gang Gordon i kassen. Ja, så skal de være skarpe nu, Sønderjyske. God bold. Fra Oliver Villadsen op mod Marcus Jonis. Og den rammer han godt. Det bliver 3-0 her. Det gør det måske alligevel. Og Thysseni mod sin tidligere arbejdsgiver. Og en situation, hvor Markus Bundgaard ikke ser alt for godt ud. De har taget pænt med gule kort. Og vi tænker på, at de end ikke har færdiggjort 4 kampe. Og så der! Reducering Sønderjyske på vej tilbage i opgøret her. Og det kom jo sådan ud af ingenting. Tjadef, ja, og hvad er 2-3? Hold nu op, mand. Altså, det der var så lystigt og nærmest sådan overgivent stemning på Brøndby Stadion. Det er lige pludselig en anden. Vi har masser af sport her på kanalen, så sørg for at subscribe, hvis du ikke vil gå glip af noget. Og inde på TV2 Play kan du finde flere højdepunkter og masser af live sport.